Hej med dig. Har du købt et af mine broderikits med soloflis motivoverføring? Og kunne du godt tænke dig lidt hjælp til at komme godt i gang med projektet? Så du havner det helt rigtige sted. Kom med indenfor. Nu er du kommet hjem med dit broderikit, og det ser nogenlunde sådan her ud, afhængig af hvad for net du har valgt. Lad os tage et kig indeni og se, hvad for nogle forskellige ting der er i, og hvad det skal bruges til. Inde i dit kit, der ligger den broderitråd, som du skal brodere med. Der er bundet en knude på for lige at holde styr på det. Den åbner du bare, og så tager du en tråd ad gangen, efterhånden som du får syet med dem. Så ligger der en ridtråd. Den skal du bruge til at brodere dit motiv fast på det, som du gerne vil brodere på. Så ligger der det her, der hedder soloflis. Det er sådan et stykke vandopløseligt materiale, som du tegner dit motiv over på. Og på det der sidder der den nål, du skal brodere med. Dit motiv det ligger på et løsark. Og så er der en instruktionsmanual guide, som fortæller alt, hvad du har brug for at vide til, hvordan man gør hvad og hvornår og hvorfor. Plus en masse ekstra tips og tricks. Når du skal overføre dit motiv fra broderikittet, så finder du dit mønster frem og det stykke soloflis, som ligger indeni. De kan nogle gange godt have nogle folder, efter at have ligget i pakken, men lad endelig være med at stryge på det, det kan det ikke tåle. Jeg gør det, når jeg overfører mine motiver, at jeg lægger dem, så de er nogenlunde centreret. Så det vil sige, der er lige meget plads alle vejen rundt omkring. Så tager jeg noget tape. Og så sætter jeg det lige fast i hjørnerne. Sådan så mit motiv det ikke glider, mens jeg overfører. Du kan bruge en helt almindelig kuglepen eller en blyant. Men lad være med at bruge en tus. Tussen den har det med at sive ned igennem soloflisen, og så får du smattet ret meget på dit motiv. Hvis du gerne vil bruge motivet til overføring igen, så er det meget rart ikke at have en masse tusmærker ned på det. Hvis du gerne vil brodere dit motiv på noget tøj, så kan det være en rigtig god idé lige at tage tøjet på først, og så stille dig foran spejlet. Når du har overført dit motiv, så tager du det frem, og så kan man teste, hvor man godt kunne tænke sig, at det skulle sidde henne. Det her vil jeg gerne have siddende her på brystkassen, ret højt oppe. Så tager jeg lige en enkelt nål, og så får jeg ikke får nålet min t-shirt fast indenunder. Sådan der. Og så tager jeg trøjen af og måler bagefter, så er jeg sikker på, at motivet sidder rigtigt i forhold til trøjen, så det sidder pænt og symmetrisk. Når du har fundet ud af, hvor du gerne vil have dit motiv, så er det en rigtig god idé lige at måle efter, så man får placeret motivet symmetrisk. Jeg måler fra den ene side til den anden side, og så finder jeg midtpunktet, og så har jeg midtpunktet på mit motiv. Og så kan man tage herop fra skuldersømmen også, og så måle ned til det yderste punkt her, og så gør jeg det samme her. Så de to distancer bliver lige lange, og motivet kommer til at ligge flot og symmetrisk på din trøje. Hvis du ikke har et målebånd, så kan man også bruge en helt almindelig lineal, eller en tommestok, eller hvad man nu end har. Det er bare med at udnytte de ressourcer, man har til rådighed. Når du ved, hvor dit motiv skal placeres, så sætter vi det fast. Det gør vi først med nogle knappenåle, og så derefter med en ridtråd. Pas på, at du ikke rider for tæt på motivet, men sørg for at komme forholdsvis tæt på, så motivet bliver holdt bedst muligt på plads på dit stof. Hvis du skal brodere på noget, der er lukket, ligesom en trøje eller en mulepose for eksempel, så for at undgå, at man nåler og rider ned igennem begge lagene på trøjen, så kan det være en god idé lige at putte noget ind imellem. Jeg bruger sådan en her plexiglasplade, som jeg har taget fra en gammel billig billedramme, men man kan også bruge bagsiden af en blok eller et andet magasin. Det er rigtig snedigt. Det var alle forberedelserne, og du er nu klar til at brodere. Hvis du har brug for hjælp til stinget, til hvordan man tråder en nål, eller hvordan man bruger en broderiramme, så kan du gå på opdagelse her på min YouTube-kanal. Du kan også suse over på min Instagram-konto og se, hvad jeg laver af ballade med nål og tråd. Rigtig god fornøjelse og god hygge.